Vi blev spurgt af Ministeriet for Fødevare, Landbrug og Fiskeri, om vi ville lave en undersøgelse af, om vi kunne fordoble det økologiske areal i Danmark fra 12 til 24% af det totale område, der er under plov. Vi lavede en analyse og udgav en rapport, og svaret var ja. Ja, det er muligt at skaffe nok kvælstof til, at vi kan dyrke økologiske afgrøder i et areal, der er dobbelt så stort som det nuværende. Vi blev spurgt om, hvad kilderne ville være til den her fordobling. Og vi tog udgangspunkt i, at vi ikke øger husdyrholdet, fordi vi har en plantebaseret dagsorden i verden, og husdyrholdet inden for økologien er i forvejen relativt stort i Danmark. Dernæst så tog vi også udgangspunkt i, at vi ikke ville ændre de økologiske regler. Altså det vi har foreslået lever op til de økologiske regler, som de er i dag i Danmark. De største kilder til kvælstof er i høj grad, at vi skal udnytte det kvælstof, vi har bedre. Så vi skal på den enkelte gård skal vi sørge for at dyrke afgrøderne på en måde, så vi ikke taber kvælstof, men har en høj kvælstofeffektivitet. Det er jo for eksempel ved brug af efterafgrøder, og brug af gode sædskifter osv. Dernæst så er det vigtigt, at vi dyrker flere bælgfrugter, bælgsæd, måske 15% af arealet. Det svarer til sådan hver 5.-6. år i sædskiftet. Det er simpelthen fordi bælgfrugterne de skaffer kvælstof fra atmosfæren ved naturlig kvælstoffiksering. Og det har vi virkelig brug for til at dyrke afgrøderne. En anden stor kilde er for eksempel at bruge biomasser fra kilder, vi måske ikke bruger i dag, nemlig at tage biomasser ind fra lavbundsjorde eller naturarealer, som er under naturpleje. Områder udpeget til drikkevandsindvinding for eksempel. Og så bruge de næringsstoffer, der er i den kilde. En anden ting er, at vi kan øge tilgængeligheden af kvælstoffet ved at bruge biomasserne i energiproduktion, i biogasanlæg og tage resterne derfra tilbage til marken og bruge det som gødning. Der bliver også ved med at være brug for, at vi bruger konventionel dyregødning, sådan som vi også gør i dag i økologien. Så det er også en stor post i budgettet, men selvfølgelig også de økologiske kilder fra husdyrgødning, plantebaserede gødninger, kompost osv. Skal i spil. Der er nogle barrierer for at kunne komme i mål med det, der er beskrevet i rapporten. De barrierer er for eksempel, at den enkelte landmand skal være villig til at lade bælgsæd fylde godt i sit sædskifte, selvom der ikke er et direkte økonomisk udbytte af det. En anden er, at næringsstofferne i Danmark, især dem fra animalsk produktion, de er ikke jævnt fordelt over landet. Så de områder, hvor der er meget planteproduktion, måske har færre dyr. Og der kan være brug for en fordeling af næringsstofferne bedre fra husdyrproduktionen til planteproduktionen, planteavl. Der er også nogle potentialer, som vi sådan set ikke har regnet med, som også er vigtigt at nævne. Det er, at der er store næringsstoffer eller kvælstofkilder bundet i for eksempel byaffald af forskellige slags. De er ikke tilladt i økologien i dag. Samtidig er der også nogle affaldskilder fra industrien, fødevareindustrien for eksempel, som heller ikke er tilladt, men som det diskuteres, om de skal gøres tilladt at bruge i økologien, måske under den konventionelle pulje, der er tilladt. Så der er også nogle potentialer, som kan udløses. Men barriererne kan også bestå i, at vi jo forudser, at der er konkurrence om biomasser i fremtiden, nu hvor vi går ind i en tid med mere cirkulær økonomi og en mere plantebaseret dagsorden.
Så for eksempel priserne på affald, sidestrømme og biomasser vil jo være ret afgørende for, om man ligesom kan få økonomien til at hænge sammen i produktionen.